Godt nytår! Ja, går vi ind i det nye år, 15. Og i det nye år skal man huske at passe på sig selv, og alle dem, man har kær. Så det var egentlig bare lige min nytårstale, og så skal vi huske at åbne sådan en her, en lykkekage, en eller anden. Og alligevel, alt du begynder på, vil lykkes. Som I kan se. Alt hvad jeg begynder på, det vil lykkes fra morgen. Og det samme håber jeg med jer. Så det var bare lige min nytårstale i år. Godt nytår! Hej! Jeg er bare til at gøre rent. Så det bliver han fandme ikke glad for.